Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag var jeg på et marked, hvor jeg fik fat i en Electrode V-box. Box til en flot pengesum af 200 kroner. Så jeg tænker bare, at vi skal have åbnet den og se, hvad der er i. Der er jo de her Lost Origin pakker i, som jeg var lidt interesseret i. Så også de her flotte kort foran, de er altså også lidt flotte. Jeg skal få dem pænt ud. Nemt. Og gør vi sådan her. Jeg vil ikke alt det her. Det første kort er sådan en her. Er den ikke mega flækket heroppe? Øj, prøv at se. Hvis den gider fokus her. Prøv at se, hvor udlagt den er. Men ellers helt flet. Lille kort. Og vores lille Electrode. Også super flot kort. Det får vi lige slidt op med det samme. Så de kan ligge herovre. Og kan I lige se på ham bagved. Og så er der også den store hjemmekort. Også lidt sjov. Altid at have. Den der vi også bare lidt her sammen med alt det andet sjov. Og nu til det endnu sjovere. Og det er et kodekort til dem, der nu gider at bruge det. Værsgo. Ticket. Og nu til det sjove. Der er jo 2 Lost Origin pakker, hvor vi måske har muligheden for at få cheesekartet, Giratina, og så ellers de her 2. Jeg tænker faktisk, at vi starter med den lille Brilliant Stars. Nu kan jeg ikke huske kortet her. Vi prøver. Jeg tror det er sådan her. Det virker i hvert fald til at være ok. En klang. Cynthia. Taco. Til Danny. Farfetched. Lidt sødt kort. En Grimer. Duskull. Shanks. Rosiannes. Backup. Og så... Sindssygt. Det er mega fedt kort. Skal vi se den bagpå. Den er godt nok og så meget herovre. Kontra herovre. Det bliver i hvert fald ikke en PSA 10, hvis det skulle komme så langt. Men super flot kort. Shaman V. Kommer lige herover. Så er allerede en fin pakke. Den er jeg i hvert fald glad for. Og en Astro Radiance. Jeg tror faktisk lige, at jeg zoomer ind, så I ved ikke at se. Er det for meget? Det er fint. Ja. Er jeg ude efter... Nu kan jeg ikke huske, hvad det var for en. Shadow Rider, tror jeg det er. Den kunne Magic godt tænke sig nemlig. Så jeg skulle få fat i den, så kunne det være sejt. En Eevee. Og super sød. Heracross. Madline. Quillfish. En Uxie. Og... Cario V. Og energikort. Også et hit. Super fint. Den er jeg også glad med. Den får vi altså slidtet op. Så 2 hits indtil videre. Det er meget fint. Så tager vi lige den her. Det så vi ikke. Og nu, Lost Origin. Kan vi få Giratina? Eller kan vi bare få flere hits? Det kunne være et drøm, men... Og igen, jeg ved ikke, hvad kodekorten her. Jeg tror, det er 4, så. Så er en energikort her. Og jeg tror, det er en øl. En dark. En Really Chain. En Fortune Sisters. Mia Chow. Der tror jeg lidt den her. En Seedot. Tynamo. Også mega flot. Det var tæt på. Shut it. Macro.
Så får vi 2 hits. Det er jo crazy det her. Det vidste jeg ikke, man kunne. Sindssygt godt også. Hvad sker der lige for, at vi får 3 hits? Holy moly. Sindssygt. Jeg får den også lige slidet op. Og den Trailer Gallery 20 ud af 30. Super flot. Og en Cresselia her til sidst også. Også holo. Og super flot kort. Det tager vi. Kommer lige over med alt det andet sjov hernede. Og nu til sidst. Kan vi få 4 hits i streg? Så bakker vi altså. Der er 4, tror jeg. Nej. Der er et lille kort her, der er smart. Og jeg glemmer energikortet. Carbink, Panic Mask, Bone Snow og kodkortet. Salia, Clefairy, Solotna, Gumi, Reverse Mimikyu og hold nu op. Det var 4 pakker og 4 gode pakker. Det er vanvittigt. Også mega sindssygt kort. Det er godt nok vildt. Det er sjældent, man får det, synes jeg. Vi prøver at se alt det sjovt, vi har fået af. Så. Shaman V, Cresselia, Cario og crazy kort. Crobat og en Galate. Så super godt åbning. Og tak fordi I så med.